Når man renoverer 600 boliger, som vi er i gang med her, så kigger Enemærker Petersen på processerne også og på løsningerne for at se, om der er nogle steder, vi kan optimere og gøre det bedre, både for det endelige produkt til bygherre, men også for processen i forbindelse med udførelsen. Den løsning, vi har valgt her, det er at rive den indvendige halvdel af facademuren ned, hvorefter vi så har efterisoleret den og stillet stålskelet op med en uorganisk plade på indvendig. Og slutligt har vi krasset furerne ud udvendigt og fugt dem om, hvilket giver et meget fint udtryk med de gamle mursten og den nye fuge. Fordelene ved den her løsning, det er, at vi får en bedre flow i vores proces igennem hele byggefasen, og vi minimerer udfordringerne omkring vejrligsrelaterede tiltag, vi er nødt til at foretage hen over vinterperioden. Med denne løsning, der har vi også bevaret de eksisterende mursten, hvilket gør, at det giver det samme udtryk, som dengang det var nylavet.